media player herinde. Som er? Det er akkurat sikkert. Oh, nice. And I wonder Fui, brother. What I wonder from the world. Altså bro. Nå, men Jackson er også bro. Ej. Alvel. Kom nu, bro. Jeg står og venter uden for mig. Du betaler benzin, hvis jeg står herude et sekund længere, mand. Hvad så, bro? Hvad?